Kontakt. Ikke noget i nærheden af dig. Så. Hvad siger du? Kontakt, ikke noget nærheden af dig. Ja. Det er langt væk. Det er over 400 meter. Der er 4 mennesker. No way. Jeg optager lige. Hvad ser du? Den ene død. Du så godt der. Jeg ved ikke, hvor han skal løbe hen. Ja. Han løber. Han zigzagger. Han er ramt. Han er død. Giv ham de fulde gears. Jeg går også ned og kigger. Han er død. Han fløj. Han er ramt. Han er ramt. Ja. Sorry. Jeg kigger lige et par sekunder, eller lidt til forkert. Ja, jeg ser ham. Han er død. Han fløj også.